Hvem har de bedste squishies? Silvia. Eller Josefine? Okay, jeg tænker, Silvia, du starter med at vise alle dine squishies. Jeg viser bare lige en først. Allerførst den her lama. Din tur. Okay, jeg har også en masse dumplings derhjemme, men her viser jeg bare lige den her. Ja, det her det var lige de squishies, vi Den har her. her. Sandwich, fordi vi er på ferie lige nu. Og der er det her lag, og et chokoladelag, man kan pille af, og en skumfiduslag, man også kan pille af, og det her. Din tur, Silva. Så har jeg den her. Okay, så har jeg den her Ice Cube, der er vildt populær lige nu, og der er sådan snifnug inde i, hvis I har set den, og den er virkelig hård. Din tur. Så har jeg den her. Så der er også en lille dumpling. Okay, og så har jeg den her Rainbow Butter, som der også er mega god. Og ja, den er sådan, man kan tage den helt ind, og den er helt luftig. Din tur. Og allersidst den her. Et jordbær. Din tur. Okay, så har jeg den her banana. Ja, hun har lidt flere end mig, så. Ja, det har jeg. Og så til allersidst, så har hun også den Jeg der. har også en butter. Har du vist din lava? Ja. Og den her butter er også mega god. Og Ja, det var det. vi ser. Hvem så siger bedst? Okay, så siger jeg lige Josefine, så stem Josefine der. Og hvis det er Silvia, så Ja, stem eller Silvia. ligegyldigt hvor det er. Og hvis I synes mine squishies var bedst, Så tryk på Silvia. så stem på Team Silvia. Vi ses!